EMB-studiet giver en indsigt i, hvordan livet fungerer. Både for bakterier og for mennesker, så det er jo vildt lækkert. Altså, virkelig. Vi har vores eget forskningsprojekt, hvor vi går og styrer selv vores tid og hvad vi vil undersøge. Man kan blive ved med at grave dybere. Altså, man kan besvare et spørgsmål, men så får du to nye spørgsmål. Jamen, der er rigtig mange muligheder med studiet, men hvis man bare er åben og har lyst til det, så kan man hurtigt komme op ved siden af en professor i laboratoriet og arbejde med ham med hans forskning og komme dem til konferencer og sådan noget, hvis man har overskud til det ved siden af de obligatoriske timer selvfølgelig. Friheden er fantastisk. Det er noget, jeg også benytter rigtig meget. Jeg lægger selv mine skemaer og bestemmer selv, hvilke timer jeg tager til, hvilke nogle jeg ikke vil tage til, hvad jeg bruger min tid på. Selvom teorien på studiet er rigtig tungt, så giver det en bredere forståelse for, hvordan tingene hænger sammen. Vi har også CFO hernede, hvor vi kan sidde og slappe af og være sammen med de andre medstuderende. Der bliver holdt nogle arrangementer engang imellem nogle fester, så der er noget andet end faglighed også. Jamen, på BMB kan man blandt andet lære, hvorfor man får tømmermænd, og hvorfor man har brug for at spise nogle salte tips om morgenen, efter sådan en god bytur. Det hele er sgu spændende herude. Det er virkelig spændende.